Hej, i dag skal vi montere den her front for Razzia i. I skal først og fremmest finde jeres værktøj frem. Derefter skal I afmontere 2 bolde i motorrummet. De 2 bolde sidder her som vist på billedet. Så skal I bare afmontere skruerne, og når de er afmonteret, så skal I finde 2 beslag frem, som vises her. De 2 beslag skal sidde det samme sted, så bolden gjorde, og her skal I bare genbruge de originale bolde. Når beslaget sidder fast, så skal I finde fronten frem, som her på videoen kan I se, hvor det skal monteres. I de røde firkanter og de blå firkanter. Når fronten er monteret, kan I finde ladekablet frem og putte ned i fronten. Når ladekablet kommer i, kan I montere coveret på Razzia i, og så er I færdige med at montere det.